kult, stilrent og avslappet. Danskene har lenge vært kjent for deres gode klesstil og trendy design. Mens norske klesdesignere strever med å posisjonere seg både i og utenfor Norge, gjør danskene stor suksess. Hva er det egentlig som gjør at den danske moten fungerer så godt? Den designfilosofi, man har i Danmark, som er meget enkel og simpel og taler til de rene produkter og de rene varer og enkelheden i det, er også noget, som jeg tror også tiltaler nordmændene. I 2011 kjøpte vi dansk mote for hele 2,4 milliarder danske kroner. Det gjør Norge til et viktig marked for danskene. Vores keymarked, vores fokusmarked, det er jo Norge, det er Danmark, det er Sverige. Så vi kigger meget på, hvad den norske forbruger bliver glade for og ønsker. Og det er klart, at den feedback for det norske marked tager vi jo ind, når vi laver designprocessen. Så vi sørger for, at vi har de produkter, som også tilfredsstiller den norske kunde. De norske kunder vil helt sikkert være meget vilde med den her, som er en varm strik, men i en feminin farve og sådan et lidt enkelt look, du både kan have uden på en jakke, og du kan have på, som bare på en kold dag. En bouclé-jakke som den her, ved jeg også, er typisk, fordi den stadigvæk er varm, men feminin og har en fin silhuet. Så hvad er det norske designere kan lære af danskene for at nå ud til et større publikum? Jeg tror måske, at nordmændene I bor i virkelig en natur, som er meget praktikkrævende. Så måske når I tænker design, så tænker I for meget med funktion. Men hvis I skal henvende jer mere internationalt, eller budskabet skal længere ud, så er man nødt til at tænke mindre funktion. Den form for æstetik, hvor man er lidt mere kvindelig og lidt mindre praktisk, tror jeg vil henvende sig til et bredere publikum ud over Norge. Man kan sige, at der er utrolig mange, der har taget en chance i Danmark af nye mærker og startet op. Og det er super sejt og hårdt at gøre det, og kræver en masse energi. En eller anden måde, så skal man jo bare brænde for det, og hvis man så har et personligt udtryk, som designmæssigt er interessant, så skal det jo også nok lykkes for en.